Familien er glad, fordi de har fundet ud af, at konen er gravid med deres andet barn. De har fået en tid til ultralydsscanning for at se, om barnet er, som det skal være. Så skal vi lige have dig undersøgt en gang. Det ser ud til, at der er en sandsynlighed for, at I får et barn med Down-syndrom. Det havde jeg ikke regnet med. Hvad er det? Hvad er Down-syndrom? Down-syndrom opstår i det øjeblik, hvor ægget bliver befrugtet. Dog forløber resten af graviditeten sig på normal vis. Et almindeligt menneske har 46 kromosomer fordelt på 23 kromosompar. Down-syndrom går også under navnet trisomi 21. Det er fordi folk med Down-syndrom har 3 kromosom 21. Det vil sige, at de har et par kromosom 21 og et ekstra kromosom. Det resulterer i, at folk med Down-syndrom har 47 kromosomer i alt, mens vi andre kun har 46. Når et barn bliver født med Down-syndrom, vil man kunne se, at barnet ikke ligner alle de andre spædbørn. Det er fordi folk med Down-syndrom har nogle fællestræk. Blandt andet så har folk med Down-syndrom poser under øjnene, flade næser og har et rundt og fladt ansigt. Men er det ikke svært at tage sig af sådan et barn? Det vil det være, men I kan få en masse hjælp fra staten, og vil få tilbudt en masse støtte. I kan få taget en moderkageprøve, som er mere præcis. Jeg vil rigtig gerne have taget en moderkageprøve, bare for at være på den sikre side. Det er her folk vælger forskelligt. Hvis man er sikker på, at man vil tage chancen og måske få et barn med Down-syndrom, så behøver man ikke at få foretaget en moderkageprøve. Dem, der vælger at få foretaget en moderkageprøve, er tit i tvivl. Det viser sig, at 9 ud af 10 vælger at få foretaget en abort, hvis det viser sig, at de får et barn med Down-syndrom. Efter en god og lang samtale med kommunen om støtte og muligheder, har familien selv valgt at beholde barnet. Efter fødslen. Vi er så glade for vores lille barn med Down-syndrom.